Nele Krøl. Ja, det er sådan en fornøjelse at være her. Og jeg er poeten, der vil prøve at bringe sommeren i byen til jeres hjerter generelt. Fordi, hvor har vi dog god for den, og hvad er det dog dejligt at være i den. Og især herinde på Vesterbro. Ja, fordi vi sidder midt i Valdemarsgade. Ja. Og ja, så centralt på Vesterbro, som det overhovedet kan blive nærmest, ikke? Ja. Og du digter? Jeg hedder Nete Krøl, og jeg er så heldig, at jeg har nogle digte herinde til på fredag der, i ordskabet, og det er nogle ildsjæle, der gør det, og det er jeg meget glad for, også fordi jeg er en eller anden berømt digter. Og det synes jeg er vigtigt at bringe ud, at ildsjæle og folk og mangfoldighed er det, der hører til i byen, og ikke kun, der har en forælder købt lejlighed. Vi skal have omfavne hinanden, alle mennesker. Og hvad er det her? Det er nogle mennesker, der mener, at poesien skal ud til verden og byen, og så hver måned er der en ny poet. Okay. Ja, der har været alle mulige andre også tidligere, også Nikolaj Stockholm og alle mulige andre. Så, og hvad nu det hedder, det her så, det handler så ikke om byen, men er nogle fra min haiku-digtsamling Linjeform og min minimalistiske digtsamling Dråben, og jeg vil tage dem op og læse dem, og de er meget korte, og nogle af dem handler også om det her med foråret. Åh, hvor er jeg da meget glad låget over det sommer. Okay, så lad os måske lige starte med et digt, men jeg ved også, man kan jo finde dig en gang imellem nede på Café Intime. Og ved du hvad, der er faktisk et program med mig, der hedder Med Nete Krøl på Café Intime. Ja. Og jeg kommer rundt på alle scener, men jeg har et stort forhold til Café Intime og alle de mennesker, der kommer der. Og med mange dejlige, søde og rare spændende mennesker. Og jeg spænder jo meget vidt, og for eksempel har jeg også udgivet krimier og en biografi og andre digtsamlinger, blandt andet en om Anna Anker, en af vores allerstørste skagensmalere. Så, og for mig er det vigtigt, at man som kunstner altid prøver noget nyt og springer ud i det, som jeg gør her, for eksempel ved at skrive en masse digte til byen, og jeg er også ved at skrive en digtsamling, der hedder Hjertets Rejsenotister, fordi jeg har været velsignet med et helt måneds ophold på det danske institut i Athen, lige ved siden af Akropolis. Og 2 uger i Spanien, og ved bjergene via Beckettfonden, der er 10 om året af forfatter og kunstner, der kom derned, og mødte Beatrice Beckett som leder det. Hun var 94, blændende, vidunderlig menneske. Og det, som jeg også føler, når Danmark er bedst og København er bedst, så har vi nemlig noget internationalt over, som man kan finde i byen. Det kan være for eksempel i folks tøjvalg, eller det kan være nogle ting, man ser alle mulige steder, en forretning, alt muligt. Og det er det, som jeg synes er vigtigt at bringe ud, og så selvfølgelig smilet, fordi det skal vi have frem i København. Altså, men det, så det her, de her digte, der er her, det er skrevet til byen? Nej, det er dem, jeg har senere. Det er dem, du har senere, okay. Det her, det er nogle andre digte, som jeg har skrevet for mange år siden. Okay. Så, og jeg kan bare lige tage lidt kort. Ja. Det er fra Dråben. Kroppens hylde løfter dagen med øjebliksusen. Sider med dine fingers væsen. På hendes sommerstrejf risler det sagte. Og så lidt haiku fra Linjeform. Frydefulde genvej, du åbner sommerens lufte gennem grøftekant. Daggry over strandkantens bølger følger sommerens rytme. Kun én sommerfugl kan være smuk som solen i den strejs nåde. Så den handler om naturen, men i dag skriver jeg haiku og tanker om alle mulige forskellige ting. Jeg har nogle myredigte, som sagt, til byen også. Til byen, som du siger. Ja. Fordi det var det, du ringer jo til mig af forbindelsen. Du ringer og siger, at du hænger hernede i Valdemarsgade med nogle digte omkring byen. Nej, det sagde jeg ikke. Jeg sagde, at du boede ude. Du sagde, at du boede ude i en ghetto. Nu skal du høre. Og du havde nogle digte, du havde skrevet omkring. Altså, byen. Nu skal du høre. Sådan som historien er, det er, at for mig at sætte mig ind i S-toget ude på Brøndby Strand, ude på min ghetto-lejlighed, at komme herind til Vesterbro, alle mulige forskellige områder i København, Nørrebro, hvor jeg kom en periode, vidunderlige Christianshavn, alle mulige steder.
det er næsten magi for mig, og det er også meget inspirerende. Og når man er forfatter og kunstner, så kommer man ind, man sanser, og man jagter. Og det er bare sådan en glæde for mig, og det har jeg brugt. Jeg har skrevet en del digte til byen og København, efter også, at jeg er kommet ind her og hænger her. Så det har været en glæde. Jeg kan jo læse et op først. Istedgade. Det er jo her. Ja. Sommeren i pigernes skørter i byen. Tandløs råb uden for mændenes hjem. Stoffer taler som sidste brostens holdeplads. De rige spiser risotto og drikker vin i pausen mellem træning og rejser til Dubai. Selv hører jeg anslag til noget større i brostenens rytme, som en sang fra oven af Kim Larsen i sidegaderne, og alle tager med, men hvor man ikke bare passer sig selv. Men jeg er blot på en og lader mine værste drøbe, hvor min bare hud møder solen i byens længsel. Det har jeg skrevet, da jeg gik ned fra Enghavepladsen ned til hovedbanen, og så skrev jeg, da jeg kom hjem. Og det er jo det, der gør så vidunderligt, at man får lov til at hænge her, at man kommer så til at skrive sådan nogle ting. Er det så, hvor hurtigt laver du sådan en digt der? Det er meget forskelligt. Det er det. Så for eksempel haiku kan jeg gøre rimelig hurtigt, men det her er lidt længere. Det er meget forskelligt. Nogle gange så er det rimelig formstøbt, og andre gange, så må man lige sætte sig ned og redigere arbejde med det. Sker noget bra, gør det bedre og gør det helt, ikke? Altså. Har du altid været kunstner, eller har du kommet? Hvordan? Altså nu, der vil jeg bare lige have lov til at sige noget kort. For mig er det en meget, meget stor glæde og inspiration at være på Vesterbro, fordi jeg begyndte at skrive, da jeg var pur ung. Og jeg havde så meget, jeg ville ud med. Og jeg så verden og ting og sager. Og så læste jeg Tove Ditlevsen, Pigesind blandt andet, og følte mig forstået. Og så vidste jeg, at jeg ville være poet, der havde læst hende. Og jeg har skrevet meget kort. Længsler af i går. Vesterbro. Ditlevsens spirende blad i baggård. Som rum. Jeg drømmer mig bort i smag af læbers stræders kys. Så for mig er det også noget helt specielt at være på Nørrebro, fordi jeg tog dit liv, som betyder så meget for mig. Vesterbro. Undskyld. Ej, det må du altså meget undskylde. Ved du hvad, det er fordi, jeg kommer så mange steder rundt, ikke? Altså, det er på ingen måde derfor. Ja. Så du har et særligt forhold til Vesterbro? Ja. Men er du jeg ved ikke, at man er jo ikke uddannet digter eller kunstner, vel? Nej, altså ved du hvad, jeg er simpelthen en gammel skole, du er ingen forfatterskole, noget. Jeg har selv kæmpet mig hele vejen, sat mig op hver dag, skrevet, læst, taget ud i verden, og bare blive ved og komme frem til et sted, hvor jeg er i dag. Og jeg føler mig meget, meget stærkt, også i den rejse, jeg var i sommer, som har betydet meget for mig. I Grækenland? Ja, og Spanien. At det har forbedret mig som poet og forfatter, og der er mange mennesker, der siger det. Nete, det du gør i dag, er virkelig godt. Det er blændende, det rører os. Men det er jo også fordi, at man udvikler sig, og man bliver moden, ikke? Og man, altså, selvom jeg måske ser lidt ungdomlig ud, så er jeg ikke 20. Altså, ja. Men hvad så? Hvad er det så, du vil med de her ting? Altså, hvad håber du på, der sker med dem? Jamen, altså generelt, ikke? Altså, så håber jeg i den grad, at folk kommer til at høre min stemme, og det jeg kan, fordi jeg har ret meget på hjertet. Ikke kun det her, men generelt, og mange facetter. Også det der med, jeg synes nogle gange, at folk er meget grove og nedladende efterhånden nogle steder, også på medier, og også i samfundet, og det skal vi ikke. Vi skal være søde og rare som mine, og bruge kunsten i den grad, og kunst, forfatterskab, digte, poesi, af vores samvittighed, af vores ånd, historier, alt muligt ting, og når man er bedst, bevæger den folk, ikke? Og kan måske flytte noget. Og nu snakker jeg ikke kun om mig, altså også andre generelt, også billedkunst og musik og alt muligt, ikke? Og det vil jeg også meget gerne have frem, ikke? Altså, ja. Ja. Det er jo folk, der er bange for, at de... Det skal de ikke være. Nej.
Det synes jeg også er meget vigtigt, ja. Ja. Og hvad er det egentlig, du godt vil fortælle så? Altså, du vil godt sætte dit præg på, hvor skønt du synes, det er i byen, for eksempel. Ja, i den grad, ja. Helt sikkert. Hvad med sådan noget socialt noget, fordi du snakker om det der med, at du kommer fra ghetto? Eller du bor i ghettoen i Brøndby, ja, ser du, ja, ikke? Ja. Hvordan er det? Jamen, det kan godt være for... Og spiller det ind i dit... Nej, ikke lige her. Ikke i det her, jeg har lavet skrevet her. Men nogle gange, så kan det selvfølgelig godt være hårdt, fordi det er så trøstesløst at kigge på. Men jeg har jo min poethule, hvor jeg sidder og arbejder og får kaffe hen i køkkenet og hygger mig, så man må jo bruge det så godt man kan. Altså på en eller anden måde, ikke? Altså, man skal jo ikke bare sætte sig ned ud, og nu sidder jeg her. Man skal få det bedste ud af det. Og en gang med en grøn tur til vandet. Det er jo også dejligt. Men jeg er skrevet op på en intern brugliste, så jeg håber, at år kommer videre, ikke? Man er nødt til ligegyldigt, hvad man går igennem i livet og verden. Jeg har også været igennem meget, meget hårde ting. Men når man så har det bedre, så skal man ud, og man skal smile til verden og være sammen med dem. Og møde dem med venskab og åbenhed. Altså, det er meget vigtigt for mig også at sige, ikke? Altså, ja. Og så det, du skriver ikke om ghettoen på den måde? Altså, jeg har skrevet nogle digter om ghettoen, det har jeg. Har du det? Ja. Dem har jeg desværre ikke, men det har jeg. Okay. Ja. Hvad så, er det sådan, når du så skal, jeg kan se, at du har skrevet helt vildt mange digte. Mm. Det er jo sådan, det er, ikke? Mm. Har du ikke? Jamen, jeg har udgivet i hvert fald 9 bøger. 9 bøger? Og så også med i nogle forskellige antologier og medlem af Dansk Forfatterforening. Jeg spænder som sagt. Det var også en kæmpe åbning for mig bare at starte med at skrive haiku for en del år siden og opleve det univers og vide noget om Japan. Jeg har skrevet et digt også, da jeg var nede dengang i Athen. Athens lys i nat, glødende som elskov, der forstøves i drømme. Og det er også det, man gør, når man er forfatter og digter, man er sanserne, og alle mennesker har nogle oplevelser, nogle erindringer i livet, de har med sig til den dag, de bliver gamle. Og de forstøver sig også på en eller anden måde i drømme. Og det gør de jo også herinde i byen på sin egen måde. Nogle har måske mødt deres kæreste her i Vesterbro engang. Jeg mødte nogle unge mennesker, der var på date for første gang på en time. Og der læste jeg op, så jeg med deres erindring for eksempel. Og nogle gange, jeg er ikke sådan en eller anden elitær forfatter, der bare sætter dem ned i et tårn og tænker, jeg snakker om dem i Dansk Forfatterforening. Nej, jeg går ud og møder folk og snakker folk. Også nogle gange, helt tilfældigt selvfølgelig, skal man tænke sig om, man kan ikke snakke med alle mennesker, det gør jeg heller ikke. Nogle gange vil jeg være mig selv. Jeg er sikker på, at det er med til, at der er et menneske, der måske har hørt om mig, eller en lån en bog. Altså, der er nogle poeter, som sætter sig, jeg ved, hvad poesien er, ikke? Og det ved alle ikke. Der er sgu nogen, der har været for mig også, altså. Ja. Men hvordan får du udgivet de der bøger? Er det noget, er der et stort forlag, du har kontaktet, eller hvordan foregår det? Ja. Og hvem er dit forlag? Ja, det er nogen, der hedder Mellemgård. Mellemgård, ja. Okay. Mm. Men mine antologier, det er nogle andre. Ja. Og jeg kan huske første gang, jeg fik udgivet det i en bog. Ej, jeg var helt op at køre. Hvornår var det? Jamen, det har været 2010. 2010. Ja, inden der har han måske nok været i et enkelt blad eller et eller andet, ikke? På det poetiske bureau. Det var simpelthen højt til himlen, og der var alle slags kunstnere og musikere, og der var 60'er stemning, og kaffe til hjemløse. Det var vidunderligt. Og jeg stod med den bog, og jeg var sådan her, så var det som om... You made it. Ja, det er nok en af de største erindringer, ja. Ja. Og også bare, jeg kan huske for mig, var det... kom ind i de litterære undergrundsmiljøer rundt omkring i byen. Og nu har jeg jo fundet ud af, at der er en scene her på Vesterbro, så der vil jeg da også komme. Og hvad er det? Hvad er det for en scene? Jeg kan ikke huske, hvad den hedder lige nu. Jeg har skrevet noget et eller andet sted, men jeg har ikke... Det skulle være på en eller anden klub eller et eller andet. Og det vil jeg da den grad prøve at tjekke ud og læse op. Er det sådan noget frem. Spoken word-agtigt? Det tror jeg, ja. Okay. Ja. Og det har du gjort der i før med... Det gør det mange år. Okay. Altså, og jeg prøver at udvikle mit sceneshow. I den grad prøver at få noget ud, og prøve at være tydelig og klar. Og jeg læste et sted, at nogle af dem, der havde været med til at lave Poetry Slam, havde siddet til nogle forskellige poesioplæsninger, faldet i søvn mere eller mindre.
Det skal ikke ske for mig. Af mine, og mine publikummer. Og heller ikke her. Altså hvad? At folk skal falde i søvn. At folk skal falde i søvn? Ja, det var dem, der lavede Poetry Slam. Kan det ikke være meget positivt? Jo, altså så er det jo fordi, det har en beroligende effekt. Jo, på den måde forstår jeg godt, hvad du mener, ikke? Men det er jo det mening, at det skal... At ja, der skal for at gribe folk, ikke? Jo, jo. Og selvfølgelig, hvis de ikke har sovet hele natten, forstår jeg det godt, ikke? Altså. Ja, helt klart. Hvad så? Hvad er din, hvordan foregår sådan en arbejdsdag for dig så? Hvordan? Jamen, altså, jeg er ikke morgenmenneske. Altså. Du er ikke morgenmenneske? Nej, jeg skal have... Jeg er bevidstløst 3 kopper kaffe, så er jeg lidt i live. Og så kommer jeg i gang. Okay. Ja, og så sætter jeg mig ned, og så tænker jeg, hvad skal jeg i dag? Nogle gange, hvis jeg skal ud optræde, så tager jeg mere hensyn til det. Andre dage, så sætter jeg mig ned. Okay, nu går du i gang med at arbejde med din digtsamling, redigere, læse, gøre noget andet. Det er meget vigtigt også at læse, synes jeg. Og hvad er det, tog dit liv sådan eksempelvis? Ja, og jeg elsker også meget en Henrik Nordbrandt. Ham havde jeg med på min rejse. Og han også nævnt en af mine digte i min digtsamling. Han er, altså for mig, Henrik Nordbrandt, altså... Han er en af vores allerstørste, ud over Tove Ditlevsen. Han har simpelthen brændt sig fast i min sjæl. Altså, okay. Jeg blev så ked af det, da han døde, selvom jeg måske aldrig på den måde var nær, men jeg har mødt ham meget. Nej. Nej. Okay. Ja. Men det vil så sige, Nete, hvad er din drøm nu her med jo, det næste stykke tid? At få færdiggjort en digtsamling. Få færdiggjort en digtsamling? Ja. Omkring, og hvad er den om? Den hedder Hjerternes Rejsenotitser, handler om min rejse til Grækenland og Athen. Ja. Okay. Ja. Og det vil sige, at det er nogle oplevelser, du stadig bearbejder for dine rejser. Ja. Og som du skriver på. Ja, og redigerer. Ja. Og redigerer. Ja. Men du siger også, at du har også skrevet krimier, for sådan, ja. Jeg kunne forstå. Jeg har skrevet en krimi, der hedder Uniformen. Det er den, jeg er mest stolt af. Det må jeg indrømme. Jeg har skrevet en anden krimi over nogle andre, men det er den bedste, synes jeg. Jeg er blevet medlem af deres forfatterforening på den. Og den har en god lektørudtalelse, og så Krimimessen Horsens. Og den er hvad? Krimimessen Horsens har Krimimessen Horsens. De har givet en pæn omtale. Okay. For mange år siden. Og den er altså virkelig spændende. Hvornår har du skrevet den? Hvornår er det? Det er vel 7-6 år siden eller sådan noget. Okay. Hvad handler den om det? Det handler om nogle kriminalitet og nogle mord, der foregår på en psykiatrisk hospital. Og der er en betjent. Og en kvinde der, som er farvestrålende på sin egen måde, og så udvikler det sig. Ja. Og for eksempel er der en skov i nærheden, hvor det spørger, fordi der er en, der har hængt sig i den skov på siden af. Nå. Så der er mange forskellige grene af uhygge der. Okay, okay. Ja. Så den er lidt uhyggelig også? Ja, det er den. Okay. Ja. Men må jeg høre så, hvor kommer du egentlig fra? Hvor er du vokset op henne? Jeg er vokset op ude på Brøndby Strand. Du voksede op i Brøndby Strand også? Ja, nede i en meget hyggelig lille, hvad den nu det hedder, rækkehuskvarter, rødt rækkehuskvarter, forhave, baghave. Og der har jeg nogle gode minder fra. Men jeg blev drillet meget i skolen, men så gik jeg på biblioteket og læste eventyr i alle dens afskygninger og Valiant, Prins Valiant og alt muligt og tegneserier. Og så kom jeg på efterskole, da jeg blev ældre, op i Øresund. Espargera, og der havde jeg den mest fantastiske tid i hele mit liv. Og mødte en vidunderlig dansk lærer, okay. Der så noget i mig. Nå. Ja. Så der fik du for alvor din... Ja. Begyndte du på at tænke poesi? Ja. Okay. Ja. Hvad var det, han kunne da? Jamen, altså, jeg tror, han var mere end bare en dansk lærer. Han havde noget mere uddannelse end det. Okay. Og det var ikke sådan noget med, at han sådan bare hele tiden fremhævede. Altså, det var ikke sådan noget... Han prøvede ligesom... Nej, jeg skal ikke... kun tage hensyn til hende og vise, at hun er den eneste, ikke? Jeg kunne mærke på ham, at synes, at der var noget i det, jeg kunne. Altså, det kunne jeg fornemme. Han tog så tid til at snakke med mig, og jeg fik klassens højeste karakter i mundtlig dansk og var oppe i hans kirke. En barndomsarena. De mennesker, der var der, og jeg var accepteret og fik veninder og sådan noget. Det var helt vidunderligt, altså. Okay. De desværre redde husene ned deroppe og flyttede. Så det, fordi det var ovenpå, at du havde haft det svært i folkeskolen nede i Brøndby Strand? Mm. Ja? Ja. Der synes du, jeg følte, du var drillet? Og, ja. Så, og hvad så bagefter, når du så er færdig med
deroppe, har du haft almindelig arbejde, eller hvad man kalder det? Jeg har arbejdet i en børnehave som køkken- og rengøringsmedhjælper. Okay, okay. Og jeg har arbejdet i en tøjbutik og i en Føtex. Og jeg har noget handelsskoleuddannelse og nogle få år på universitetet. Jeg har altid elsket det der med at rejse, så da jeg var 17, tog jeg et halvt år til London som au pair. Okay. Ja. Det var også helt fantastisk. Ja. Og jeg har fundet sådan en mappe med digte fra, jeg var helt ung. Blandt andet også fra London. Altså, det var helt vidunderligt at opleve igen. Ja. Jeg troede, de var væk. Hvad siger du så, når du læser sådan nogle gamle digte? Er det... Jeg bliver så glad ind i. Ja. Det gør jeg altså. Okay. Men det viser jo også noget om naivitet og ungdom. Ja, og, sådan ja, ja, ja. Og nogle gange har jeg sagt til folk, jeg kan godt huske, hvordan det var at være 18. Man troede, livet var evigt. Men det er det ikke. Det er det, hvor du ud af endnu, ikke? Altså, ja. Ja, det er ja. Det. Det er det bestemt ikke. Nej. Og jeg kan jo bare naivt håbe på, at når jeg engang er væk, at der er nogen, der renter mig via det, jeg skriver. Ja. Det kan man jo håbe på. Der var en ung fyr på Kapitin, der sagde, efter jeg havde læst digt op her på byen, Nete, dine ord vil huske. Men man kan jo ikke vide det. Nej. Altså, men man kan jo håbe på det. Har du så nu her til slutagtigt nogle digte, som du siger, det her, det er det, som jeg ligesom er gladest for? Eller du ved, det der synes du virkelig, du rammer? Eller er du sådan mere eller mindre, er det det hele, du synes, du altså, er glad? Jeg vil sige, at jeg har skrevet mange forskellige ting, jeg er rigtig, rigtig stolt og glad ved. Men hvad nu, jeg kan jo prøve at tage to op her, som jeg synes er gode. Det ene, en nat blev det sommer. Drømme vågner i dit blik. Ved morgenry, så ære din hud i sidegader, drikkes længsens tørst i ungdomsryst. Livet gløder. Og det her næste digt, det satte jeg på som wheel. Jeg har aldrig prøvet det før. Og sat hvad? På som wheel. Du ved godt, så det både kommer på Facebook og Instagram. Ja. Jeg har også fundet det her på Instagram. Og der var 1.900 visninger. Jeg har aldrig prøvet det før i hele mit liv. Byen. Byens rytme, i nattens forklædning, lys mod bygningers vilde erindring, dunker som tyndrede snegle på strobers ros. Ja. En gang til. Byens rytme, i nattens forklædning, lys mod bygningers vilde erindring, dunker som Tyrells negle på Strofers ros. Okay. Ja. Tyrell. Dan Tyrell. Ja. Ja. Det er også her, han huserede ja. I ja. Sin tid. Ja, ja. Derfor er det også i den grad en fornøjelse at være. Ja. Ja. Det kan jeg godt forstå. Ja. Men Nete, så hvis man nu gerne vil i kontakt med dig, og, jamen, hvis man gerne vil købe dine bøger og sådan noget. Ved du hvad? Jeg er ofte på Café Intim om onsdagen. Og hvad sker der på Intim om onsdagen? Jamen, der er noget, der sang har vinger. Der er mange, der synger, men jeg er blevet huspoet, og en gang kommer der også andre poeter rundt på åbne scener på Instagram og på Facebook. Og mine bøger, altså, interesserer at tjekke mig ud, og på bibliotekerne er det gratis at låne mig. Altså, der behøver jeg jo bare føre en hel masse penge af, altså. Nej. Ja. Og det er andre end de her digtsamlinger, som sagt, ikke? Altså, ja. Ja, du har en masse ja. Andre. Hvad så, når du så siger, nu kan jeg se sådan erindring og sådan noget, altså hvordan er dit forhold til sådan det metafysiske? Altså, det metafysiske, altså har en... Bygninger, der har erindring for eksempel, skal du Ja, men det er der jo meget for mig. Altså for eksempel, hvis jeg går ned i Bjerglund, hvor jeg vokser op og kigger derhen, og der bor nogle andre. Men for mig er det jo et sted, hvor mine... barndomserindringer er, hvor min mor og far har elsket mig, og min søskende har været, eller for eksempel kan det være, altså for eksempel så er jeg medlem af Dansk Forfatterforening og kommer på Christianshavn, og derinde der er det faktisk til Tordenskjolds gamle lokaler, og der er guldaldermalerier på byerne. Der føler jeg dengang, at der er historie i byen, eller nogle bar eller caféer, jeg har været på rundt omkring i byen, altså alle mulige steder, også da jeg var helt ung. Jeg kan huske den irske pop, altså, der var i starten af 20'erne,
Og da jeg var i London, hvad fanden var den hed? Covent Garden, der var også et sted, jeg kom meget på til Julius Rødød. Og der er jo mange steder ting, refugier, jeg har været, refugier rundt omkring i Danmark, har vi også underlige steder, hvor jeg for en billig penge, eller gratis, kan sidde en hel uge og kigge ud på skoven, skønheden og have stråtægte huse, en sjældent gang mellem en gammel herregård. Og så kan det godt, så er det også med hensyn til, da jeg kom til Grækenland, eller andre ting, jeg oplever. Altså, det kan godt være, at jeg aldrig bliver rig. Det kan godt være, som poet det, men jeg har de der privilegier, og det gør, at jeg føler mig rig på så mange andre områder. Altså, ja. Men det er sådan nogle legater, du får, eller hvordan? Jamen, altså, Athen, det var et legat. Det er det legat, du har fået. Jeg har søgt det i mange år, før jeg du fik det. Du har søgt det i mange år. Altså, og hvor, du så sender dine digtsamlinger ind, eller bare digte, eller hvordan? Ja, altså CV og lidt digt, og hvad jeg vil arbejde med. Okay. Og det gjorde jeg også til Beckettfonden i Spanien. Altså, hvor der er 10 danskere, der kommer med om året, der gjorde det samme. Og det var meget sjovt, ikke? Fordi jeg skulle snart afsted til at tænke lige pludselig. Der er en plads til dig der. At det vil sige, at jeg kom hjem en dag, og så til Spanien. Ja, okay. Det var vidunderligt. Og hvor lang tid var du afsted? Halvanden måned? Ja. Okay. Ja. Ja. Og så tænkte jeg, i år kommer jeg måske ikke ud at rejse på den måde. Det kunne godt være, at jeg selv havde lyst. Men så må jeg bruge København, alle dens facetter, Danmark. Altså, jeg har min formand for Heiko-gruppen i Dansk Forfatterforening, Ulrik Konrad. Hun er fører, eller hvad hedder det, op på Karen Blixen Museum, du ved, viser folk rundt. Så kunne jeg se derop, og der er andre steder. Og der er simpelthen så mange gyder, så mange nye ting, butikker, alle steder. Også, og jeg vil i den grad også komme på Vesterbro igen. Det er helt sikkert, jeg er så forelsket i Vesterbro. Og Enghave Plads, de har skidt gode bager. Og Nørrebro. Ja, også Nørrebro. Og selvfølgelig tak de mennesker, der har givet mig glæden ved det i ordskabet. Altså de ildsjæle. I ordskabet, ja. Det er det, der hedder det her. Ja. Og ordskabet, det er igen? Jamen det er nogle mennesker, der ønsker at bringe poesien ud til verden og gaden og livet. Fordi så kan folk få en oase inden og sidde og trække vejret. Okay, og tænke lidt over livet og læse lidt poesi. Og det er dem, vi skal have en masse af. Så man kan komme ind her om dagens løb? Nej, man kan ikke komme ind bagved. Man kan ikke komme ind bagved. I dagens løb heller? Det står der jo hele døgnet rundt. Nå, okay, på den måde. Ja, og så næste måned kommer der en ny digter. Okay, okay. Mm. Så det er privatejet, eller er det en forening, eller hvordan? Jeg tror, det er privat, ja. Okay. Ja, det er nogle ildsjæle, og det er jo dem, vi har brug for rundt omkring. Selvfølgelig elsker jeg også at gå ind og se en ankerudstilling på SMK. Det var også det, jeg var med til at skrive min ankerdiktsamling. Altså, jeg elsker Karen Blixen og andre ting. Altså, selvfølgelig alt det, der gør os til kulturland. Men der er mange skønne ting rundt omkring København, på guds skyld også på Vesterbro. Lige pludselig, så kommer man ned ad sidegade, og så oplever man noget magisk, som måske bringer lykke med til sig til alle jer derude. Gå ud og opleve sommeren og livet og skønheden, og være sød mod hinanden, måske er lykke lige om hjørnet. Det tror jeg er det sidste, vi hører, ja. Nete. Ja. Det var spændende at tale med dig. Ja, ja. Og vi er spændt på, måske en dag kan vi fange dig nede på Café en time, hvor du er optaget. Ja. Ja, altså jeg er der ikke ved at onsdag, men ofte. Fantastisk. Tak for dig. Jamen, synes du, det var godt nok? Det synes jeg. Ja. Fedt.